Jeg så tutorials på, hvordan man havde øjenkontakt. Jeg trænede 6 gange om ugen og talte mine kalorier hver dag. Jeg har været dybt nede i manusfæren. En ting, der fyldte sindssygt meget, det var, at mænd ikke måtte græde. Det er mit værelse her. Jeg hedder Oscar, og jeg er 18 år gammel. Det var mig tilbage i 7. klasse. Det var der, jeg sådan kom ind i manusfæren. Jeg tror faktisk, det startede tilbage i et omklædningsrum. Jeg har altid været sådan bygget lidt anderledes end de andre, og det var jeg ret usikker på. Jeg havde sådan lidt svært ved at passe ind. Det startede ligesom ud med træning, men det blev lige pludselig meget mere end det. Det blev et helt mønster for, hvordan jeg skulle opføre mig for at få styr på den her usikkerhed. Det virker meget sådan oplagt, når du ser nogle pumpede mænd, som der måske har en villa i Dubai eller et eller andet, og en masse piger omkring sig, at det er måden at være mand på, det er måden at blive et lykkeligt menneske på. Den måde, jeg lever nu på, er så modstridende med det. Altså det med, at jeg sidder og snakker om mine følelser lige nu. Det er ikke noget, man skal i manusfæren. Jeg har gået til psykolog. Hvis der er noget, der er set ned på, så er det at gå til psykolog. På et tidspunkt, så fik jeg nogle nye venner. På det tidspunkt her, så havde jeg aldrig sat ord på de følelser. Jeg havde gemt dem væk og trænet dem væk. Og lige pludselig, så havde jeg nogle venner omkring mig, som der virkelig ville lytte på mig. Det blev virkelig sådan et vendepunkt for mig. Og noget andet var musikken. Jeg har fundet ud af, hvor vigtigt det er at mærke mine egne følelser, og hvor vigtigt det er at validere, når jeg er ked af det. I dag vil jeg ikke rigtig sige, at der er noget, der hedder en rigtig mand, eller kvinde for den sags skyld. Jeg tror, det handler meget mere om at være et rigtigt menneske. Født til Kro, går hen og Østerbro i mine løbesko. For det siger, jeg har brug for en psykolog, som et mindre værd af min styrkepædagoger. Jeg er sammen med min dag, jætter, men facaden ligger på mit ansigter. Jeg har gemt det så meget væk, at ingen kan se, hvad der er galt med mig.